Velkommen til årsvideoen fra Sydslesvig 1995. I den følgende time vil vi vise uddrag af en række af de vigtigste begivenheder for det danske mindretal. 1995 i Sydslesvig har stået i jubilæernes tegn, og det skal vi selvfølgelig vende tilbage til. Men vi vil også gerne give et billede af hverdagen i det forløbende år. Men inden vi går over til årets begivenheder, skal vi hilse på 4 unge mennesker, som har været med til at krydre mindretals mærkedage, så hvorfor ikke også her til jul og nytår? Værsgo til 4:15. So ya told me as I was born on Christmas Day. So ya told me as I was born on Christmas Day. Calypso, long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says, Mary's boy child Jesus Christ was born on Christmas Day. Watch apples, watch their flocks by night, them see a bright new shining star. Them hear a choir sing, that seem to come from afar. Listen, hear the angels sing, a new king born today. Man will live forevermore because of Christmas Day. Kvart i 4, hvorfor hedder I det? Det var en idé dengang, da vi startede, skulle vi finde på et navn. Og der kom mange spontane forslag. Og da Tine så sagde 4:15, var det vedkommende lærer Knud Rasmussen, der sad med plakaten, der med det samme skrev det ned. Så fra den dag blev vi nødt til at hedde 4:15, fordi han havde skrevet det. Men det har vi også været meget glade for egentlig. Hvor har I lært at synge? I vuggen, ja. Nej, altså jeg startede først, da jeg var 14 år gammel. Men du kunne synge før. Jo, men altså jeg har ikke gjort det. Altså jeg startede med 14 års alderen, da jeg gik ind i Margrethe-koret. Og jeg var faktisk, godt slut af tiden, var jeg faktisk den eneste dreng i koret. Så jeg må sige, at jeg har sunget hele tiden. Ja. Altså mine forældre, de sang med os, da vi var små børn. Ja. Så har jeg hele tiden gjort. Og sunget i kor siden jeg var Det er heller ikke noget anden klasse eller sådan. Jamen, det er jo heller ikke så normalt for drengene, som det er for piger at synge. Er det egentlig ikke. Du må også se på kor, der er næsten altid få drenge. Jeg prøvede at være eneste dreng i et kor på Gustav Hansens skole, hvor Tina også var. Det var pigekoret, hed det endda. Pigekor plus Jens. Ja, det kunne man kalde det. Ja. Det var 1 år. Og så var vi også begge 2 i børnekoret der. Bethlehem that night, them see no place for to born child, not a single room was inside. I listen now. Finally, them found a little place in the stable all forlorn. And in a concrete golden garden, Mary's boy child was born. Listen, hear the angels sing, a new king born today. Man will live forevermore because of Christmas Day. And one more time. Trumpets sound and angels sing. Listen what they say. Man will live forevermore because of Christmas Day. So ya told me that I was born on Christmas Day. So ya told me that I was born on Christmas Day. Og 4:15 har også lovet at krydre årsvideoen med musik og sang, så dem vender vi tilbage til. Men først til en af årets mange 75-års fødselsdage. Og hvad er vigtigere i Sydslesvig end den afstemning, der dannede grundlaget for grænsen mellem Danmark og Tyskland? Afstemningsfesten blev markeret i Flensborghus. Så man nu beundrer flere og mindretallene her i vort grænseland for deres fredelige samlivsmodel, som blev grundlagt for 40 år siden med Bonn-København-erklæringerne, så vil man om 25 år i endnu højere grad beundre mindretallene
som mestrer i den svære og nødvendige kunst at holde på sit eget, for at kunne være med i en ny og bedre helhed. Mindretallene ved, at der er endnu mange og tunge sten og ruiner fra gammeldags nationalistiske opfattelser, der skal ryddes af vejen. Både inden for mindretallene og især uden for dem. Mindretalstilværelsen har aldrig været en dans på roser. Men det er livet heller ikke. Alt, hvad man med rimelighed kan forlange, er gode vækstvilkår. Det er op til os selv, om vi vælger selv at være med til at bære en ny samfundsudvikling frem, eller om vi vælger at stå ved siden af. Om vi vælger at være interessante for politologer, eller hellere vil være interessante for museumsfolkene. Jahre nach der Abstimmung gilt es, nicht das Trennende zu betonen, sondern das Gemeinsame auszubauen. Das Grußwort aus Ihrem Kreis an die zu dieser Zeit im Deutschen Haus Versammelten werde ich in einigen Minuten überbringen. Diese Doppelfunktion des Stadtpräsidenten als Ausdruck einer weiteren Verbundenheit ist für mich eine große Freude und Ehre zugleich. For det tredje ord bringer jeg jer user som et bevis på vores samhørighed, de hjerteligste hilsener fra byrådet og magistraten i Flensborg. Disse hilsener er ikke tredjerangs. Jeg har placeret dem her, fordi I med rette forventer dem af mig. Vi har også forberedt en hilsen fra denne sal til den tyske. Kære deltagere i afstemningsfesten i Tyske Hus den 14. marts 1995. Historisk Samfund for Sønderjylland, Foreningen Norden, Sprogforeningen og Sydslesvigs Museumsforening og Det Lille Teater har i aften indbudt til møde i Flensborghus i anledning af 75-årsdagen for folkeafstemningen i 1920. De tilstedeværende, her ønsker jeg en god festaften. Selvom vi har oplevet vores landsdels historie forskelligt, lever vi i dag sammen i et godt naboskab. Dette er der grund til at understrege på denne mindeaften. Det er vort håb, at den samme harmoni må få overtaget overalt, hvor forskellige kulturer brydes. Jeg overlader scenen til Det lyder som et eventyr, spillet af Kirkespilskolen i Gløggen Kloster og Det Lille Teater Flensborg. I er flot kørende, skal jeg love for. Der var rigtig sving i den. Det var nu mest for at komme ud med alt hullerne i vejen. Ja, den trænger hårdt. Vi er også fælles om den, Frans og mig. Men køretøjet, hvor har I fået fat i det? Det er Christian. Det skulle lige sådan en helt rigtig triumftår, sagde han. Ellers havde vi jo været nødt til at rejse sammen med alle tyskerne. De kunne jo have noget at omvende os. Så let går det nu nok ikke. Sæt jer nu ned. Du kan slet ikke tåle at hisse dig sådan op. Man bliver så ærgerlig, når man tænker på det. 226 milliarder i Guldmark, Alsace-Lothringen, Memel-Posen og Schlesien, og så disse voldsabstemninger. Men det kommer tilbage alt sammen, vær vist på det. Spis nu, Heinrich. Vi skal snart afsted. Ja. Lidt mere kaffe. 2 dråber, tak. Tænk, det er første gang, jeg får lov at stemme. Hvordan gør man egentlig? Du får udleveret en konvolut, og så tager du en stemmeseddel og putter i. Den, der står Tyskland på. Ja, vi skal nok gøre vores bedste. Så snart det er talt op, så bliver stemmetallene ringet ind. Ja, vi ved det allerede i aften. Jeg er sikker på, at jeg bliver tysk flertal her i kommunen. Ja, men I hvor mange af de andre? Det ordner sig alt sammen, Frans.
Bevidst på det. Vi tyskere, vi er aflevere. Vi kommer altid ovenpå igen. Hvis man undrer sig over, at der festes for en afstemning, man tabte, forstår man i hvert fald godt glæden over 40-året for København-Bonn-erklæringen. Her er vi på Rådhuset i Slesvig. 40-årsdagen for København-Bonn-erklæringen blev fejret i Stændersalen på Slesvig Rådhus, og der var indbudt prominente gæster. Her ankommer den danske udenrigsminister, Niels Helveg Petersen, og her er hans tyske kollega, Klaus Kinkel. Der var stor mediebevågenhed omkring begivenheden, der blev afholdt under skærpede sikkerhedsforanstaltninger. Meine Damen und Herren, François Mitterrand hat einmal gesagt, an der Minderheitenfrage entscheidet sich die politische Kultur Europas. Ich glaube, er hat recht. Dänemark und Deutschland haben für den Umgang mit der jeweiligen Minderheit eine zukunftsweisende Formel gefunden. Das Bekenntnis zum dänischen Volkstum und zur dänischen Kultur ist frei. Es darf von Amts wegen nicht bestritten oder nachgeprüft werden. Gleiches gilt für die deutschen Nordschleswiger. Europa befindet sich nach den Umbrüchen der letzten Jahre in einer Phase neuer Ideen. Und es ist wahrhaftig keine Frage der Größe eines Landes, wer diese Ideen in die Debatte einbringt. Neue Ideen, neue Anstöße sind nicht immer bequem, aber sie sind notwendig. Det europæiske spørgsmål var også et centralt emne i Helveg Petersens tale. Den særlige form for højt udviklet gensidig hensyntagen, som vi i dag finder i det dansk-tyske grænseområde, er ikke kommet af sig selv. Og det tog tid. Og det er derfor mit håb, at vores erfaringer og traditioner og resultater kan tjene som inspiration til fredelig løsning af mindretalskonflikter andre steder i Europa. De omkring 100 bilaterale aftaler om beskyttelse af de nationale og etniske mindretal, som knytter sig til stabilitetspagten, senest den indgåede aftale mellem Ungarn og Slovakiet, beviser, at det lykkedes et godt stykke hen ad vejen. Det er netop på denne baggrund de aktuelle tysk-danske overvejelser om oprettelse i grænselandet af det europæiske center for mindretalsspørgsmål skal ses. Men lad os komme ned på jorden igen. Mindretallets styrke ligger jo hos medlemmerne og ikke mindst i foreningerne. Når vi nu er i Slesvig, hvorfor så ikke tage en tur ned på havnen, hvor roerne i den danske roklub boltrer sig? De har bygget en bådhus, det er cirka 25 år siden, her på den sted, vi sidder nu. Når før havde de en gammel bådhus fra byen, den grønne, den er berømt i Slesvig. Men senere var det jo meget hyggeligt i vores gamle bådhus. Desværre var det blevet brændsat i, var det 83, synes jeg var det. Og det var totalt ødelagt. Og et par år senere fik vi vores dejlige nye bådhus her, med hjælp af DFFR, SDU og mange venner. Roerne, de har bygget en stor del selv, og så er de meget stolte af deres hus. Ja, fremgang, det gik stadig. Vi er en motionsroklub. Vi har også deltaget i kaproninger, men det er mange år siden. På grund af ikke så gode, måske også dårlige ungdomsarbejde mange år siden, når var det knap med unger. De havde lyst til at kvæle sig lidt i kaproningsbåde. Og så var vi ikke så aktive i de sidste 5-6-7 år. Men 2,5-3 år siden fik vi en ny bestyrelse, mange unge roer, og de har stor interesse at bygge en fornuftig, god og velfungerende roklub op igen. Og nu er vi stolte, at vi har næsten 45 unge mennesker i vores robåde og i vores kajakker. Og vi har vækset så lidt i vores udenrigspolitik. De har begyndt i dette her år. De er færdige med deres uddannelse, og så får de deres stop, og derefter er de fuldbefaren rigtig gode roer. Men det er en stor sjov. Det går således, at kong Neptun kommer på besøg os med sin følge. Det er dronningen med, det er en læge med, fordi før de kan blive dømt, så skal de også have en lægeundersøgelse. Og det er simpelthen griseri. Men det er sjovt, en sjovt oplevelse, og for roerne er det en stor fest.
Ja, tro det eller lad være. Men der er faktisk fremgang for ungdomsafdelingen i roklubben i Slesvig. Anderledes ser det ud i den ellers så idyllisk beliggende kajakklub Ejder Viking i Frederiksstad. Og i 1995 kan vi registrere en lille tilbagegang, både i aktiviteten og i medlemmer. Men grunden dertil er, at de har for meget. Ungerne påtager sig for meget, så de er spejder, og så har de fodbold. Og fodbold er en stor konkurrence for vores foreningsarbejde, ikke? Og så er de også meget dårlige at motivere. Og jeg synes, hvis jeg skal sammenligne det med min ungdom, altså tiden går jo videre, og de har det for mange tilbud. Og så har de ikke den tålmodighed at blive ved en sag. Så snart det er et andet, der ikke passer dem, hopper de fra. I maj måned var der 25 års fødselsdag af Kreis Nordfrisland, der var repræsenteret. Og så har vi en stor pinsetur. Vi har en venstrekrig i Torsinge. Der var vi over pinsen. Og så er der Sankt Hans fester, som vi plejer at være. Så er det jo hver tirsdag eftermiddag vores ungdoms eftermiddag. Og eller lørdag eller sådan, det kommer an på, så har vi åben hus der. Ikke? Og så er der aktiviteter, der er nogle medlemmer, som har nøgle. Og så er det løs. Så kan de komme, som de vil, som de har tid. Tage deres kajakker, tage deres ture. Og så når de er på ferie, kan de medlemmer selvfølgelig kun tage nogle kajakker med, gå på ferie med dem. Og så har vi haft mange sådan små ture herfra over træen. Se, det ligger jo herligt rundt om her. Alle de grægter er, man skal jo bare ned til broen, sætte båd i vand, og så kommer et påtage sig. Altså, det stedet er jo dejligt, og vi undrer os nogle gange, at man ikke benytter huset lidt mere, også af vores medlemmer. Ja, mens kajakfolket lægger til kaj, lægger vi op til SSF's og Skoleforeningens 75 års fødselsdag. Selve festen blev holdt i Idrætshallen den 5. maj, hvor blandt andre 3:15 underholdt, og så var kaffen klar. Se hvilken morgenstund, solen er rød og rød, Nina går til bad, jeg spiser ostemad. Livet er ikke det værste man har, og om lidt er kaffen klar. Blomsterne blomstrer op, der går i næverkom, fuglene flyver i flok, når de er mange nok. Lykken er ikke det værste man har, og om lidt er kaffen klar. Sang under brusebad, hun må vist være glad, himlen er temmelig blå. Det kan jeg godt forstå. Lykken er ikke det værste man har, og om lidt er kaffen klar. Nu kommer Nina ud, når jeg med fugtig hud kysser mig kærligt og går ind for at vride sit hår. Livet er ikke det værste man har, og om lidt er kaffen klar. Vi er så mange endnu, der holder fast ved det danske, så er det altså faktisk ganske bemærkelsesværdigt. Og det er en god grund til at fejre sådan en ældre dame med 75 år, der er så levedygtig endnu. Mærkesagen er jo det at være dansk i Sydslesvig, det vil sige dansk i en tysk-domineret omverden. Tiderne har forandret sig. Når man tænker på forholdet mellem vores tyske naboer og os som danske Sydslesviger, så lever vi jo i en tid nu, hvor de er pæne mod os, og vi er der også over for dem. Altså det har forandret sig så meget, så altså, det kunne man heller ikke. Det er også en af de ting, der har forandret sig siden 1920 og 1945. Men til det glædelige. 75-året blev fejret med et stort arrangement, der bød på både kulinariske og musikalske oplevelser. Vort arbejdes vigtige søjler, der nu bærer 75, og når man ser ud over forsamlingen, så vil jeg nok sige, at de synes at leve i bedste velgående. Så det er der også grund til at glæde sig over.
og grund til at fejre. Det gør vi på den måde, at vi mellem taler vil præsentere et bitte udsnit af, hvad vi arbejder med til daglig i vort danske arbejde. Og først vil vi præsentere, naturligt nok, de yngste spirer i vort arbejde, der indleder aftens underholdning. I rim, i remser og sang, der kommer de. Nun habe ich zu Anfang meiner Rede das schöne Sprichwort zitiert, Jahre lehren mehr als Bücher. Aber zum Geburtstag kommt man natürlich nicht mit leeren Händen, aber ich merke, ich habe leider den schönen Umschlag auf meinem Platz gelassen. Ich muss ihn gleich also noch holen. Ich möchte Ihnen zum Geburtstag einen Umschlag überreichen mit dem entsprechenden Inhalt darin. Er ist gedacht für den Ankauf von Büchern, damit Sie Ihre kulturelle Arbeit auch weiterhin fortsetzen können. Ich freue mich auf die weitere Zusammenarbeit. Herzlichen Glückwunsch. Og så naturligvis i dagens anledning Trumpet Voluntary, eller som vi kender den under navn Prins Jørgens March af G. Clark. Det er den Prins Jørgens March, som vi kender så godt fra BBC's udsendelser, som var hovedmelodien i, når man meldte, det her kommer BBC London. Slesvig Spejderorkester, Mold Dixon. At den danske kultur er fundamentet i begge organisationers virke, blev slået fast af både talerne og de mange optrædende. Men også i et bredere politisk perspektiv blev mindretallets betydning understreget og værdsat fra både tysk og dansk side. Nu skal jeg være forsigtig her mod slutningen, fordi i Danmark har vi jo en mindretalsregering, og jeg skal da heller ikke udtale mig på regeringens vegne. Men vi er i den situation, at heller ikke oppositionen i Folketinget har flertal. De kan i hvert fald sjældent enes om at bruge flertallet. Alligevel er jeg i en af de få situationer, hvor jeg godt tør, uden at spørge hverken regeringen i København eller Folketingets partier, sige følgende på hele Folketingets vegne, samtlige partier. En hjertelig lykønskning til de to foreninger på 75-års jubilæumsdagen, og et tilsagn om fortsat godt samspil og samarbejde mellem Folketinget og de to jubilerende foreninger nu og i fremtiden. Hjertelig tillykke med jubilæumsdagen. Tak.
75 har næsten været et magisk tal i året 1995, og vi skal da også senere her i årsvideoen til fødselsdag og jubilæum. Genforeningen blev fejret på mange måder. Her er vi nord for grænsen, nemlig i Dybbøl. Da 50-året for genforeningen blev fejret i 1970, blev det mere eller mindre direkte udtrykt fra flere sider, at nu var det den sidste store genforeningsfest. Her 25 år senere kan jeg kun konstatere, at der har været en massiv støtte til og interesse for denne og en række andre genforeningsfester i landsdelen, både fra folkelige organisationer og fra den sønderjyske befolkning bredt. Hvor lang tid er 75 år egentlig? En menneskealder? Ja, sådan i gennemsnit. Historie, der er uaktuel? Nej, på ingen måde, når vi tænker på genforeningen for 75 år siden. Genforeningen skal huskes og fejres, fordi den blev skabt af folket selv, fordi den ikke var givet på forhånd, fordi grænsen mellem Danmark og Tyskland stadig ligger, hvor den blev draget i 1920, som jo den eneste af de reviderede grænser, der fulgte efter 1. verdenskrig. Og fordi den måde, hvorpå grænsen blev fastlagt, byggede på noget meget enestående. En demokratisk afstemning, hvor afgørelsen blev lagt i befolkningens egne hænder. Vi danske syd for grænsen kan, om nogen, forstå og leve med i jeres glæde over at kunne festligholde denne dag. Efter 56 år under et ikke elsket fremmedherredømme, kom I 1920 tilbage til Danmark. I dag er I en naturlig del af Danmark, med de små særenheder, man i resten af landet så i øvrigt tillægger sønderjyderne. Det er i første omgang selvfølgelig jeres smukke sønderjyske dialekt. Men et barn, der er blevet røvet, og siden med ukuelig vilje og under store ofre og vanskeligheder er vendt tilbage til familien, vil sidenhen altid være præget af den tid, hvor man imod sin vilje og imod sin inderste overbevisning ikke var hjemme. Det har givet jer en selvbevidsthed, men også en tolerance over for vores fælles tyske nabo, som jeg på resten af familiens vegne gerne vil udtale min store respekt for. Vi fejrer i dag 75 år fra afstemningen i 1920, og dermed jeres tilbagevenden til vores fælles moderland. Det vil vi, danske sydslesvigere, gerne ønske jer af et oprigtigt hjerte tillykke med.
rejse og blev modtaget af et flag og blomstersmykket land, var det derfor ikke blot en symbolsk handling. For kongen selv og for alle, der oplevede det, var det en begivenhed, som de aldrig glemte. Jeg ved, at det for min farfar var hans livs største øjeblik. I dag for 75 år siden var 100.000 mennesker forsamlet på dette sted til genforeningsfesten. Selv for vores talfixerede tid en umådelig menneskemængde. Det blev ikke blot sønderjydernes, men hele landets store glædesfest. Og mindet lever den dag i dag, nu blandt anden og tredje generation. Christian den 10. møde med de danske syd for grænsen blev på symbolsk vis markeret ved genforeningsfesten i Dybbøl. Mindestenen ved Kruså bærer inskriptionen med kongens ord til de danske syd for den nye grænse. Ved statuen ved siden af mindes man 50-året for befrielsen med en lille højtidelighed. Es war die Befreiung für uns selber und von uns selber. Es war eine Chance für uns. Es war die Chance für ein demokratisches, ein freies, ein anerkanntes Deutschland. Und dies verdanken wir auch solchen Männern, wie den wir hier in dieser kleinen Zeremonie ehren. Ich danke Ihnen, dass Sie gekommen sind. Samme dag åbnedes en vandreudstilling om 2. verdenskrig på Flensborg Museum. Zerstören die Abschussanlagen und nehmen Erkennungsmannschaften gefangen. Kanadische Truppen stehen in Boulogne, in Calais und vor Dünkirchen. Udstillingen blev åbnet på Flensborg Museum og skal senere rundt i landsdelen. I Danmark tændes lysene i vinduerne til minde om befrielsen. 3:15 markerer dagen med en god gammeldansk folkevise. Værsgo til 3:15. Der stod et træ skalke og tænkte jeg bare drøm. Tingludi, tangludi, lustudi, leg. Hvor lunde de til møllerens datter skulle nå. Stolte navelus, bådsmands hus. Husmusidus. Tingludi, tangludi, lustudi, leg. Kristomani, for snurre vore vidt, for ceremoni. De tog den tredje og stoppede i en sæk. Tingludi, tangludi, lustudi, leg. Så bar de om over møllerens bæk. Stolte navelus. Bådsmands hus. Husmusidus. Tingludi, tangludi, lustudi, leg. Kristomani, for snurre vore vidt, for ceremoni. Og hvad haver du i saten din? Tingludi, tangludi, lustudi, leg. Jeg haver ro og hvide fi. Stolte navelus. Bådsmands hus. Husmusidus. Tingludi, tangludi, lustudi, leg. Kristomani, for snurre vore vidt, for ceremoni. Så sæt din sæt ved min datter seng. Tingludi, tangludi, lustudi, leg. Der kommer slet en rotter fra. Stolte navelus. Bådsmands hus. Husmusidus. Tingludi, tangludi, lustudi, leg. Kristomani, for snurre vore vidt, for ceremoni. Og da det blev mørkt i hver en tråd, Tingludi, tangludi, lustudi, leg. begyndte vores sæk at krybe og gå. Stolte navelus. Bådsmands hus. Husmusidus. Tingludi, tangludi, lustudi, leg. Kristomani, for snurre vore vidt, for ceremoni.
Jeg er glad for at være her igen. Jeg er dobbelt glad for at være her. For det første, fordi det var en stor oplevelse sidst i 1993. For det andet, fordi alt det, der sker i Europa nu, gør, at vores fællesskab, vores måde at være danske, selvom vi er mindretal, er utrolig vigtig som en positiv vejledning til alle de mindretal i Europa, øst som vest, der ikke har fundet deres vej, deres livsform endnu. Jeg tror, at det største problem efter Berlinmurens fald og den kolde krigs ophør, det er at finde anerkendelse og eksistensvilkår for mindretal i Østeuropa som Vesteuropa. I den forbindelse er det, vi gør her, et historisk lille mirakel, som er vigtigt at huske, ikke alene for vores egen skyld, men også som inspiration for andre mindretal i en foranderlig verden. Det ligger i sagens natur, at man ved en 75-års fødselsdag ser tilbage på jubilarens liv. Og det er derfor også forståeligt, at man i forbindelse med vores 75-års jubilæum ser tilbage. Det har vi, men også andre gjort, i tilstrækkelig grad. For mig at se gælder det nu at se fremad. Og det mener jeg, at det danske mindretal i Sydslesvig ikke gør i tilstrækkelig grad. Vi har privilegeret, som vi er med et moderland i ryggen, levet fra i dag til i morgen. Det kan vi ikke blive ved med. Jeg synes, vi skal gribe lejligheden nu og overveje, hvordan vi som dansk mindretal skal overleve de næste 75 år. Dette skal i øvrigt ikke bare det danske mindretal gøre. De samme overvejelser bør man gøre sig i vores moderland Danmark. Det er meget vigtigt for mig, at begge parter træder i en tiltrængt dialog med hinanden i denne sammenhæng. Idrætsparken, som med Flensborgs bys velvilje har fået en gevaldig ansigtsløftning, har i utallige år været mødested for SSF's årligt tilbagevendende fest. Men til daglig er Idrætsparken mere sportspræget. Men tro ikke, at fodbold kun er i Flensborg. Og tro ikke, at fodbold kun er for de voksne. Og tro endelig ikke, at fodbold kun er for de voksne drenge og barnlige mænd. Her er vi nemlig på Sild. Vi er nu på vej over til Rømø for at spille 2 venskabskampe. Det er vores lilleput piger, og det er vores lilleput drenge, der skal over og spille fodbold med Rømø. Og vi skal sejle med Rømø Sildfærgen, og den skal vi også sejle med tilbage i aften. Og vi kører nu af vejen fra Vesterland op mod List. Jeg er målmand, men nogle gange spiller jeg også udfor.
Er det dig, der er smiley? Nej. Hvor mange mål går der ind i dag så med dig? 0. Skal vi snakke om det bagefter? Har de fået sædler allerede til på lørdag? Møltønder og hvad? Møltønder og hvem? Hvem er det, der har Magnus? Kom lige op og vise planen. Smager det godt? Ja. Er det godt at spille fodbold med sådan en masse i maven? Ja. Hvor mange mål lavede du sidste gang, I spillede med Rømø? 2, tror jeg. Hvor mange laver du i dag? 2. Og lad os så se, om det holder stik. Cirka en halv time efter ankomsten til Rømø startede kampen. Og det er vores angriber fra Sild, der har bolden. En fin aflevering. Skal det lykkes at lave de 2 lovede mål? Det ser sådan ud. Nej, der kommer en fra Rømø imellem, men ja, en gal aflevering. Hvem når den? Det bliver pigen fra Rømø, der trækker op på den sildske banehalvdel. Hun dribler sig udenom den første forsvarer. Og den anden forsvarer, det kan blive en meget farlig situation. Hun kommer ind foran målet. Skyder op. Bolden er ude. Bolden er ikke ude, nej. Bolden er ikke ude. De har stadig bolden ind over. Og så skal målmanden stå sin prøve. Og der skydes. Og der er mål. 1-0 til Rømø. 1-0 til Rømø i løbet af få minutter af første halvleg. Og endnu en farlig situation. Målmanden er ude af sit mål. 2 forsvar. Og der bliver mål igen. 2-0 til Rømø i løbet af de første 5 minutter af første halvleg. Og det fortsætter til synligheden. Målmanden redder, det er storslået, men farligt, og den sidder der igen. 3-0 til Rømø. Og sådan fortsatte det. Desværre i løbet af hele første halvleg, der endte med 5-0, og anden halvleg gjorde det bestemt ikke bedre. Mål igen. Der røg et par stykker ind alligevel, hva'? Ja. Skyder de hårdt? Ja. Hvorfor har de fået... Hvor mange mål har de fået? 5, tror jeg. Det vidste målmanden alligevel. 5 mål i første halvleg. Ja. Hvordan kan det gå til? Vi var ikke så gode. Men det er sjovt alligevel. Ja. Og det holdt op med at regne. Ja, det er godt. Det er godt. Så det er turen værd? Ja. Ja, dejligt, når tab og vind med samme sind for alvor gælder. Men knap så nemt er det måske, når man spiller på topplan. Her er vi i Idrætshallen i Flensborg. Vi starter til hverdag sådan kl. 8 om morgenen, og der har de danske skoler hallen indtil kl. 13. Og jeg har 7 danske skoler ind i løbet af ugen. Og det ryger selvfølgelig bordtennis op i salen, håndbold, badminton. Hernede, det er de der hovedfodbold selvfølgelig også med de der hovedgrin, de benytter hertil. Så har vi lige indrettet et rum dernede, hvor de kan dykke judo, budokai, kicksboksning og dans. Det er hovedsageligt foreningen under SDU, der bruger hallen. Det er sådan, de skal sende en ansøgning her i maj måned, som halvudvalg behandler, og derfor så får de deres terminer i løbet af sæsonen. Og der er så mange ansøgninger og så mange krav, at vi ikke har plads til tysk foreninger i hallen. Den er udelukkende danskbenyttet. Her i Kejtum på Sild har man endelig fået et længe næret ønske opfyldt. Byggeriet er startet i juni måned, og vi håber, at det er afsluttet i april-maj måned næste år. Vi regner med, at den skal bruges som samlingssted for alle foreninger her på Sild. Og det tror jeg også, den kan komme til at blive.
Det tror jeg er sandt. Og hvad hallerne er for sporten, er lejrpladserne for spejderne. Tydal har faktisk de sidste 7 år haft en gevaldig fremgang. Tydal har per år for tiden mellem 27 og 30.000 overnatninger. Det er faktisk en fordobling af overnatningstallet i de sidste 7 år. Også i 1995 må vi regne med så højt et overnatningstal. Vi synes, at de unge mennesker, de skal have mulighed for at komme ud i naturen, opleve naturen. Og de sportsforeninger, spejdergrupper og skoleklasser har jo ikke de økonomiske midler i dag for at tage på de dyre ferier. Så derfor har vi åbnet for det store antal overnatninger. Men jeg må sige, at vi er nået til bristepunktet. Vi må ikke belaste Tydal med flere overnatninger, hvis vi ikke vil have ødelagt Tydals atmosfære. Fordi Tydal har et meget specielt flair over sig, når ungerne er her på området. Og det skal vi nødig have overbelagt, så vi har problemer med at komme hinanden ved, når de er herude. Den store belægningsprocent fremkommer ikke kun af spejdernes brug af Tydal, men i høj grad af de mange lejrskoleophold. Sydslesvigs andet store center for lejrskoler hedder Christianslyst. Det er første år, hvor vi har kørt en fuld sæson med vores nye ombygning. Vi har i 1994 bygget om, sådan at vi har fået bad og toilet på alle værelser. Vi har udvidet antallet af værelser fra 37 til 47, og vi har fået lavet bedre konferencefaciliteter. Og så har vi også fået lavet nyt køkken og nyt fyringsanlæg. Og det er første sæson, hvor vi har prøvet at køre med fuld tryk hele sæsonen igennem. Og det har betydet dels en forøgelse af overnatningstallet med 20%, som vi jo er vældig godt tilfreds med. Men det har også betydet, at vi har fået nogle nye typer kunder ind i systemet her. Udover lejrskoler og foreninger, så har vi fået firmaer og skoler ind, altså skoler for voksne. Så udviklingen går i den rigtige retning, synes jeg. Men stadig udgør lejrskoleophold udefra en stor del af belægningsprocenten. En helt anden type dansk institution i Sydslesvig udgør Mikkelberg på vestkysten, hvor sport, kunst og kultur mødes på en helt speciel måde. I 1995 har Dansk Cricketforbund og Dansk Idrætsforbund støttet Mikkelberg på den måde, at de har henlagt en landskamp mellem Danmark og Frankrig på Mikkelberg, således at Mikkelberg her i Sydslesvig er blevet en hjemmebane for Dansk Cricketforbund, når de spiller landskamp mod Frankrig. Så det må vi sige er i allerhøjeste grad lykkes i 1995. På kunstsiden, hvad er der sket i 95? Ja, der er også sket meget. Der er, som du ved, så er Mikkelberg et center for nordisk kunst. Og i 95, der havde vi en meget, meget stor udstilling fra en færøsk kunst, der hedder 5 færinger. Det var en vandreudstilling, som gik i alle nordiske lande, og den var også her i Sydslesvig. Det var en meget, meget stor begivenhed. Og for øjeblikket har vi i samarbejde med Sydslesvigs Museumsforening, har vi lavet en stor udstilling, en jubilæumsudstilling for 75 år for genforeningen og 50 år for Danmarks befrielse. Og den hænger for øjeblikket. Blandt andet har en kunstner, som er en stor ven af Mikkelberg, Søren Dalsgaard, han har tilegnet en meget, meget smuk plakat, som hedder Glem ikke, har han tilegnet Mikkelberg i anledning af denne udstilling.
Alle var forberedt på, at formandsvalget på SSV's landsmøde i Hus om Hus lagde op til spænding. Men at der ligefrem skulle være dramatik til det sidste, ja, det var en overraskelse. Må ikke 3:15 kan give et stikord til de 2 kandidater? In every life we have some trouble. When you worry, you make it double. Don't worry. Be happy. Jeg ved, I skal udgive en CD i det kommende år. Er det en CD, der indeholder nogle af de numre, vi ser her, eller er det noget helt andet? Det er nogle gamle numre, der kommer på CD'en, og så er der nogle nye nogle. Og hvad sang vi i dag? Jo, Svandes lykkelige dag, den kommer nok på. Og Don't Worry, Be Happy, den kommer også. De gode gamle. Ja, de gode gamle traver. Ain't got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry. Be happy. Ain't got no cash, ain't got no star. Ain't got no to make you smile. Don't worry. Be happy. Bliver der nye sange på den, som ingen har hørt før? Ja. Det gør. Ja. Det skal være sådan så de nye sange, at dem skal vi ikke have været ude og optræde med før. Jeg håber på, at det kan lykkes. Ja. Så i hvert fald er nogle virkelig helt nye. Det er derfor, vi synger det samme hele tiden. Ja. Den sidste tid. Det er fordi, vi ikke vil spille de nye på det. De skal komme på CD'en som overraskelse. Og hvornår kommer den? April-maj, tror jeg. 96? Ja, 96. Don't worry. Be happy. Der var spænding til de sidste, da SSV lørdag den 23. september holdt landsmøde i Husum. Landsmødet var præget af 2 gennemgående emner: valg af formand for SSV og det kommende landdagsvalg i 1996. SSV kandiderer igen til et landdagsvalg i 1996 som de danskes og nationale frisers parti, og som det regionale parti, vi er. Vort program siger klart og tydeligt, hvad vi vil i landdagen. Vi vil opnå så stort et stemmetal, at vi kan varetage vores landsdels interesser med 2 mandater og helst med 3. Og vi er alle enige om at opfordre vælgerne i valgkreds 1 i Sydtønder Amt at vælge vores nuværende landsmand direkte, og så vil han også være i den kommende landdag. Og lad der heller ikke herske nogen tvivl om dette. Karl Otto Meyers efterfølger eventuelt kollegaer. Nu må jeg altid tage begge muligheder i betragtning. Trods forskelligheder i personerne vil de med stolthed og engagement bære SSV's motto videre: SSV, darauf kannst du dich verlassen. Det er punkt A, og der er der. Og herefter gik man så over til den egentlige valghandling, hvor valget til formandsposten som forventet gav anledning til spænding. Landsstyrelsen. Vi skal starte med en formand. Amtsstyrelsen for Godt og Varmt foreslår Gerda Eichhorn fra Sønderborg Brarup til formandsposten. Vi er overbevist om, at hun kan være det danske mindretalsparti har savnet i de tilbageliggende år. Nemlig det at være en katalysator for de idéer og visioner, der fremkommer i et, efter min mening, fortsat levende parti. Gerda har i de 6 år, hun har fungeret som næstformand i Landsstyrelsen, ofte forgæves forsøgt at få apparatet til at køre i et højere gear. Nu mener vi, at tiden er kommet til, at hun selv skal få chancen
til hver vores alle kaptajn. Det er rigtigt, at vi skal være glade over, at vi har 2 kandidater at vælge imellem. Det er rigtigt, at begge kandidater er velegnede. Men vi skal jo alligevel træffe et valg. Når jeg så står op og siger noget her, skyldes det blandt andet dette, at mit navn er blevet brugt til at sige, at jeg har jo krævet et mere udadvendt arbejde osv., og det kunne jo udlægges til fordel for den ene kandidat. Jeg vil jo godt sige, som jeg allerede ved, mit kritik var ret mod os alle. Jeg har sagt, at vi har forsømt. Men selvom det, hvis jeg engang skulle kritisere landsstyrelsen, så kan man ikke betragte dette som en kritik af landsformanden alene. For hele landsstyrelsen er ansvarlig for, at landsforsamlingens beslutninger bliver gennemført. Så derfor vil jeg ikke gerne have, at mit navn bliver brugt mod Wilhelm, fordi jeg er tilhænger af, at vi vælger Wilhelm Klyver igen. Og så er man klar til afstemningen. Der er 2 forslag. Der kan skrives et navn. Der kan enten skrives Gerda Eichhorn, eller der kan skrives Wilhelm Klyver. Værsgo. Der er blevet afgivet 112 stemmer. For at blive valgt kræves der halvdelen plus 1. Det vil i det her tilfælde sige 57 stemmer. Der faldt på Wilhelm Klyver 55. Der faldt på Gerda Eichhorn 54 stemmer, og der var 3 blanke. Dermed er ingen af de 2 kandidater valgt til formand. Vi går ind i næste omgang. Jeg beder jer om at tage stemmeseddel nummer 2. Vi er inde i en valghandling. Vi fortsætter. Og stemmeoptællerne er i gang med kasserne. Sørg venligst for, at jeres seddel kommer i kassen. Ja, hallo. Må jeg bede de delegerede og gæster og så videre om at komme ind i salen. Resultatet af optællingen foreligger nu. Der er blevet afleveret 114 stemmer. Der var 2 blanke. 1 blev afleveret for sent, efter at stemmeoptællingen var startet. Den har vi erklæret for ugyldig. Derefter var der 57 stemmer på Wilhelm Klyver og 54 stemmer på Gerda Eichhorn. Det gælder almindeligt flertal her. Wilhelm Klyver er dermed valgt til formand. Hvis det var svært at finde et klart flertal for SSV's formand, var det lettere at finde frem til modtageren af årets Sydslesvig-pris. Her er vi i Frederiksstad. Hvor
Kære Irma og kære gæster. På Sydslesvigsk Forenings vegne er det mig en stor glæde at kunne byde dig, Irma Baumann, rigtig hjertelig velkommen til denne festaften som vores hædersgæst. For det er du nu. Vi er alle kommet til stede her i aften for at hylde dig. Vi er glade for at kunne byde velkommen til din familie, og jeg er også særlig glad for, at bestyrelsen for Oberst Parkhus Mindelegat er så fuldtallig til stede i aften. Det er jer, vi kan takke for, at vi har noget, der hedder Sydslesvigprisen, og derudover, det må man jo ikke glemme, så er det jo også dem, der er skyldig, at vi har noget at have den i. Du har i lighed med prisens tidligere modtager ydet en yderst bemærkelsesværdig indsats for det arbejde, Sydslesvigsk Forening står for, nemlig at udbrede og pleje det danske sprog, at værne om og fremme dansk og nordisk kultur, at drive folkeligt dansk virke i Sydslesvig, at øge forståelsen for den sydslesvigske hjemstavn og dens særpræg, og at styrke sammenholdet blandt medlemmerne. Jeg ved ikke, om alle kan huske, hvor det står henne, men det står i vores forenings formålsparagraf. Med fælles hjælp, og her vil jeg så gerne henvise til dit amt, Irma, og din amtsstyrelse, der af samme grund i øvrigt også er repræsenteret her i aften, så finder vi frem til prismodtageren også ud fra det kriterium, at prismodtageren ikke forventer at få det hjertearbejde, der ligger i mange, mange års trofasthed, belønnet med et eller andet overhovedet. Vi lægger vægt på, at prismodtageren derudover har ydet en indsats igennem meget lang tid. Det er sådan, at checken og diplomet overrækkes af formanden for Oberst Parkhus Mindelegat, og det vil Wilhelm Klyver gøre om et øjeblik. I denne sammenhæng vil jeg dog endnu en gang understrege og også takke fondens bestyrelse, en gang for prisen i al almindelighed, men også for at checken er af en sådan størrelse, at vores prismodtagere altid bliver glædeligt overrasket, når de finder ud af, hvor meget der står på. Irma, jeg vil gerne på Sydslesvigsk Forenings vegne ønske dig rigtig hjertelig tillykke med prisen. Tak. Her var Henrik Schulz i giverens rolle. Måske lidt uvandt, for som formanden for SSF handler det måske mere om, hvad man kan forvente at modtage. Jeg vil gerne ganske tydeligt sige i dag, at det er slet ikke sikkert, at undervisningsministeren kan følge vores argumentation for et forhøjet tilskud fra hans budget. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvad han vil afgøre på nuværende tidspunkt. Men hvis han skubber det fra sig og siger, at jeg kan desværre ikke, så må vi være indstillet på, at vi igen må gå til statsministeren, til den samlede danske regering, og også være indstillet på, at vores absolut nødvendige tilskud bliver diskuteret i Folketingssalen. Når jeg siger dette så tydeligt, så er det ikke for at udnytte den allersidste del af et på mange måder rigt og bemærkelsesværdigt jubilæumsår. Det er også i erkendelsen af, at vi i 75 år efter afstemningen ikke bare skal se tilbage på de 75 år, men som jeg har understreget det før, se frem. Jeg vil gerne fremhæve, at jeg ikke er nervøs for, at den danske stats tilskud til det danske mindretal syd for grænsen i Sydslesvig måske kommer til at stå sin prøve i Folketingssalen, i en åben debat i Folketinget. Jeg er helt enig med Torben Reckendorf, det andet af de to nye medlemmer i Femmandsudvalget, i, at en sådan debat skal hverken vi eller Folketinget knibe udenom, hvis det bliver nødvendigt. Og så bliver der set på beretninger og budgetter. Men lad os kigge indenfor på det Danske Centralbibliotek i Flensborg, og lad os se på nogle af årets aktiviteter. Vores udstillingssale og blå sal og foyeren kan lånes af forskellige foreninger, der har lyst til at lave en udstilling. Altså vi låner jo helst vores lokaler ud til de foreninger, der er tilknyttet det danske mindretal. Og foreningerne er velkommen til at komme og låne lokalerne lige så meget de vil. Selvfølgelig skal der være plads i vores kalender, og det kan det knibe lidt med. Vores udstillingskalender for 96 er næsten fuldstændig booket op, og vi er så begyndt at kigge på 97.
Her er vi i bibliotekstimen på Hørslev Danske Skole. Hvad er de låner, og hvad har været bestselleren i år? Jeg tror, altså de låner alt muligt, men lige nu der er bestselleren CD'er, kan man sige. Fordi det er nyt, at de kan låne CD'er. Så det er noget af det, der går allerbedst lige nu. Betingelsen for at kunne bruge bøgerne til noget er nu engang, at man kan bruge sproget. Så danskkurser for voksne indgår som en naturlig del af bibliotekets virke. Nej, det kan jeg ikke. Jeg er tysk. Tysker. Jeg er tysker. Nej, jeg kan jeg ikke. Tysk. Kan du tale dansk? Nej, det kender jeg ikke. Biblioteksorientering for skolerne er også en fast rutine. Sidste år havde vi kontakt med dansklærer til 7. klasse i hele Flensborg-området, hvor vi havde dem ind til et møde for blandt andet at snakke om vi kunne lave vores biblioteksorientering på en anden måde. Vi havde sådan en opfattelse af, at eleverne syntes, at det var rimelig kedeligt at komme ind og kigge i de gamle kartoteker. Og ud fra det møde kom egentlig en idé om at lave det på en anden måde, hvor vi gør det lidt mere spændende for eleverne. Vi gør det nu på den måde, at eleverne er samlet her inde i skolesamlingen og fortæller dem generelt om bibliotekets udlånsregler, om hvordan det fungerer med vores hjemkaldelser. Det med hjemkaldelserne er et stort problem for mange af eleverne, fordi de kommer jo til at skal betale bøder, når de ikke får afleveret til tiden. Så det gør vi lidt ud af at fortælle eleverne om hjemkaldelserne, og bagefter så fortæller vi dem lidt om vores materialer. Og ny teknologi har i nogen grad afløst de gamle kartoteker. 1995 blev også året for generationsskifte i bibliotekets ledelse. Velkommen til afskedsreceptionen for vores forhenværende overbibliotekar, nuværende pensionist Jørgen Hammer. Det glæder os, at så mange vil benytte lejligheden til at hilse af med Jørgen Hammer. Kære Jørgen, den 1. juni 1967 startede du som viceoverbibliotekar ved Dansk Centralbibliotek for Sydslesvig. Godt 3 år senere, den 1. september 1970, blev du så udnævnt til overbibliotekar. Ja, kære Jørgen, det har så i godt 28 år været din arbejdsplads, og her er de sidste næsten 25 år som chef. Hvordan er det så at være forhenværende nu? Det har jeg gået og indstillet mig på i lang tid. Og jeg føler ikke, det bliver, på en måde føler jeg ikke, det bliver noget stort skæld, for nu får jeg jo tid til at interessere mig for det, jeg ikke har interesseret mig for. Og der er hovedinteressen vel nok litteratur. Så der skal læses nogle bøger? Der skal læses nogle bøger. For bibliotekschefer har det som andre chefer, at der bliver jo ofte tid til for eksempel lidt læsning eller for eksempel lidt fritid. Det vil sige, at du bliver stadigvæk at finde på biblioteket, men på den anden side af skranken? På den anden side af skranken, ja. Når som nu en velfortjent medarbejder går på pension, skal der ansættes en efterfølger. Til en ledende stilling er det ikke altid nemt. Vi var så heldige, at vi kunne finde Jørgen Hammers afløser i vores eget hus. Kære Alice, du har nu overtaget et velfungerende og et godt udbygget biblioteksvæsen. Men stilstand er tilbagegang. For at kunne være med i den positive... I Hammers periode, han sagde ikke, det var hans skyld, men i Hammers periode blev udlånstallet cirka fordoblet. Kan du også præstere det? Det tvivler jeg på, da tendensen i øjeblikket er, at bogudlånet går kraftigt ned, fordi billedmediet har taget sig meget over. Det gælder jo både videoen, men absolut også computeren.
Vi ser det meget på skolerne rundt omkring, hvor børnene de har kun et bestemt antal timer til fritid, og hovedparten af tiden går til sydenlandet foran fjernsynet eller foran computeren, og det går så ud over vores bogudlån. Det er en af de ting, jeg synes, det er utrolig vigtigt at få hånd i hanke med, fordi de forsømmer jo at pleje det danske sprog her så. Men selvom computer og fjernsyn har godt fat, er der nu heldigvis stadig et stort publikum for både bog og teater. Se bare her. Så det er altså Leonoras yngste søn, der hædrer sin mor så lidenskabeligt. Tanette, der er jeres mor, det er Ulfeldt. Og det gør han så, og smider det på sengen, og så går han fortsætter. Tak for friheden, biskop. Det er vist første gang, kirken har hjulpet mig i mit fangenskab. Jeg kan høre. Jeg kan høre, I trods alt har det godt, Leonora. Munden har i det mindste ikke tabt humøret. Ja, jeg har det vist som det anstår sig for en af de mindre heltinder. Men sig mig, Kingo, hvordan er I kommet ind i mit kloster? Lige til prøve på det lille teater i Flensborg. Og de øver på forestillingen. Svend Holms Leonora, 3 scener for en heltinde. Op, op med himmelstemme, mit hjerte, sjæl og sind. Lad verden sorg betæmme, slå den i vejr og vind. At nogle spillere altså holdt hinanden ud i så mange år, det kunne jo tyde på, at der er det skrækkeligt udtryk, et godt socialt samvær, men det hedder det jo i dag. Ja, ja, du kan fortælle, hvor længe du har været. Nej, men altså hvis Svende skal det, så startede jeg herinde i marts 1963. Men det går vi let hen over. Og jeg har været her i 20 år. Så. Men det er også et dejligt sted at være her. Vi har dejlige forhold til hinanden og dejlige forhold i huset. Og huset er jo SDU's hus, men det er os, der besætter det. Altså, jeg synes, der er en meget stor styrke ved vores lille teater. Det er der, at vi spiller sammen i så mange aldersgrupper. Vi har sidste år og forrige år spillede vi sammen med nogle meget unge mennesker, vi havde fra gymnasiet. Og jeg synes egentlig, det er meget, meget fint. De spiller sammen med deres egne lærere og med os andre. Og vi har aldrig oplevet, at de er gået over grænsen i deres samvær mellem lærere og elever hernede. Fordi her er vi jo privat. Og det er meget fint, at man bevarer en meget fin, hårfin grænse i sit samvær. Og så har vi det fantastisk sjovt med dem. Og mens det lille teater sminker af, går vi til fødselsdagsfest i aktivitetshuset. Gang 5 år i aktivitetshuset. Hvordan er det gået? Det går godt. Det har været dejligt. Og det har været dejligt på den måde, at det er blevet taget godt imod det. Det er blevet taget godt imod af stort set alle grupper. Det er lige fra de unge, som kommer efter skoletid, voksne, som går på kursus, og som ældre, som i andre sammenhænge bruger det til møder eller noget andet. Så det har vi været rigtig glade ved. Der gik nok et halvt års tid, folk kom ind ad døren og lagde armen over kors. Hvad kan vi lave her? Og så sagde vi selvfølgelig, her kan man ingenting lave, men forklarede så situationen, at det er et hus, hvor man kommer med egne idéer. Der er ikke en læseplan, der er ikke et foruddefineret, hvad der skal ske. Og andre sjove ting, det er så mere på det konkrete område. Det er, at hvis man tager sådan noget som datastuen, der startede vi med at have en masse kurser i, hvordan ser hardware nu, hvordan virker DOS og så videre. Og de kurser, de er simpelthen faldet fra næsten 100% og så ned til 0. Der er ganske ingen mennesker, der melder sig til et teknikerkursus mere, for at vide, hvordan maskinen virker. Hvis allerhøjst til, hvilke opgaver kan den løse. Altså er det noget grafisk, eller er det noget tekstbehandling, eller er det noget bogføring, eller simulation og sådan nogle ting der. Det kommer folk til i dag. Altså, den moderne elektronik er blevet et værktøj, hvor den før var noget mystisk. Altså, det vil svare til, hvis man i dag ville gå i lære som mekaniker for at tage et kørekort. Videoværkstedet, EDB-stuen, det er ting, der har været der fra nogle af de aktiviteter, der har været der fra starten, trykkeriet også, ikke? Der har I ramt rimelig rigtigt, altså det er de ting, der har været behov for. Ja, det synes jeg, altså man ved jo ikke, hvordan det har gået, hvis vi har lavet et metalværksted, eller hvis vi har lavet et træværksted. Men overvejelsen dengang var på, at det skulle være en sammenhængende enhed i forbindelse med medie. Og
kunne komme ud med budskaber, kunstnerisk eller på papir, eller kreativt, eller kreativt må det hele jo gerne være, men at det skulle være muligt at lave et billede, lægge det ind på video, skrive en tekst, gå op og trykke det, som koncept for huset. Og det virker, der er elevbladet, der bliver udgivet hernede fra, og i og med de ting, vi har, så er det jo selvfølgelig også de ting, der foregår mest. Begrundelsen for det var så også, at der var fritidshjem og skoler og sløjtsale og metalværktøjssale nok i Sydslesvig. Så hvis man ville have noget op at stå omkring det, ville det være pjat at lave et værksted mere, fordi det havde man på skolerne. Så jeg synes, at det, der blev tænkt af de vise fædre i sin tid, har været flot, altså både med huset og med sammensætning af værkstederne. Vi siger tillykke til Aktivitetshuset og vender os til den sidste 75-års fødselar, nemlig Duborgskolen. 75-års jubilæet blev indledt af rektor. Kære venner af Duborgskolen, jeg vil gerne byde alle rigtig hjertelig velkommen til denne sammenkomst i anledning af skolens 75-årsdag. Skønt vi i sangen lige har sunget om, at de elskede ungt, de drømte langt, de så kun alt for kort, så var grundlæggelsen af en skole i 1920 en fremsynet handling, selvom grundlæggerne næppe havde kunnet forestille sig den udvikling, der har været i de 7,5 årti, der er gået. Herefter blev ordet givet til den tidligere elev og nuværende lektor på skolen, Anke Sporendonk. Hvorfor gå i skole, når man kan spise madpakken hjemme? Spørger en af de kendte graffitier. Og svaret lyder, man kan ikke bytte madder derhjemme. Mens en anden, mere barsk graffiti påstår, hvis skolen er livet, så frygter jeg ikke døden. Skolen præger os. Det er en af dens opgaver. Og uanset hvor gamle vi bliver, har vi svært ved at modstå skoleerindringernes fascination, hvilket for eksempel også kommer til udtryk i et digt af Claus Rifbjerg, Skole hedder det naturligt nok, fra digtsamlingen Under vejr med mig selv. Indledningen lyder sådan her. Den galopperende hjertefryds tilintetgørelse er over os. Boblende af glæde syder vi væk over bordene, medens frøken Adda Døremus, Færøernes fersken, talentløs, søger at skjule det faktum, at hun har slået en prut, tyrannens selvpåførte fald. Underskole med millioner af æggemaders duft. Dagens fadervor er for manende,
Led os ikke i fristelse, betyder lidet det daglige brød alt. Og fra madpakkens knidrede folder stiger gedult æggebrødets tredobbelt sol. Ja, sprog, kultur, uddannelse og fritid er centrale begreber i et hvert samfund, og der ikke mindst i et mindretal. Men husk nu, kærligheden går over alle grænser. Over det tema vil 4:15 nu afslutte årsvideoen fra Sydslesvig 1995. Tak for nu. Ach bitte, lass mich dein Badewasser schlürfen, einmal dich abfrottieren dürfen und deine Oberweite messen und alle anderen Frauen vergessen. Lass mich den Arm massieren und deine Rippen dabei spüren. Für einen Kuss auf deine Sohlen möchte ich dein Pantoffel sein. Ach bitte, lass mich auf deinem Sofa hallen, lass mich doch deine Steuern zahlen, lass mich doch deine Wimpern pinseln, vor deinem Himmelbettchen winseln, ja winseln, lass mich die Tag und Nacht verhätscheln und deine schlanken Hüften tätscheln, lass mich heute Nacht ein Troubadour sein und vor dir mich niederknien. Ach bitte, lass mich doch deine Wäsche waschen, von deinem Frühstücksteller naschen, lass dir beim Gurgeln in den Mund ziehen und deiner Seele auf den Grund gehen, ja Grund gehen. Lass deine Pfirsichhaut berühren, lass dich beim Mondschein pediküren, lass dir ein Heierliedchen singen, dass du schöner träumen kannst. Ah.